Hej Pinky. Hej Pinky Pie. Ja, så har vi gang i noget igen. Jamen det har vi jo, det er snart jul. Det er da lige det. Ja, og det, vi forbereder os, fordi vi kan godt lide at være forberedte. Ja. Og det er vi jo nok ikke de eneste, der går kønt. Vel? Og her der kan man jo både forkæle sig selv, eller nogen man holder af. Ja. Ja, fordi vi har jo gjort det, at vi har oprettet 4 forskellige slags adventskalender. Altså jeg fik helt lyst til at sige, at man kunne også forkæle svigermor. Det kunne man også, ja. Lige meget man kan lide hende eller ej. Så er det et godt tiltag. Ja. Ja. Vi har valgt at lave 4 forskellige adventskalender, og her kommer der bud på mellempakken. Ja. Så det vil sige den til 400 kroner, ja. Og der får du altså for 100 kroner om dagen. Ja. Ja, så nogen er lidt mere, og nogen er lidt mindre. Ja. Ja. Så det du skal gøre, når du går ind og bestiller den her pakke, det er, at du skal simpelthen skrive, jeg er helt fabelagtig vild med rød. Eller min svigermor er helt fabelagtig vild med rød, og hun elsker ræve, eller valmuer, eller whatever. Alt muligt. Ja, det kan være alt muligt. Så har du sat rammerne, og vi laver maleriet. Mm. Det vil sige, at vi vælger simpelthen pakkens indhold. Du har slet ikke styr over det, andet end at vi skal jo selvfølgelig nok sørge for, at det bliver inden for de rammer, du har sat. Præcis. Ja. Så derfor kan du jo også sagtens købe det til dig selv, fordi vi afslører ikke noget som helst. Nej. Og bestiller du mere end én, så er det helt enormt vigtigt, at du husker at skrive navne på dem, der skal have det. Ja. Så vi kan skrive navne på posen, så du også ved, hvem der så er. Så det ikke er svigermor, der får det regnbuefarvede sæt. Ja. Ja. Så skal vi kigge på, vi kigger lidt på, hvad vi har af bud her. Det her er jo et fabelagtigt plastik. Åh, den er så lækker, den der. Ja, det er den virkelig. Der får du både halskæde og øring. Ja. Ja. Det er et af mine yndlingssæt. Det er mega fint. Så får du en, eller kan du få en brosje med. Ja. Her har vi valgt en valmue. Så kan du få et chiffontørklæde. Ja. Og så tænker man, at chiffontørklæde, det koster jo faktisk ikke ret meget. Nej, men det er jo derfor, at vi jo så har valgt i den her pakke, så er det jo ikke sådan, at hver altså skal have den bestemte pris, så har vi taget en halskæde, der er meget dyrere end den ene, og så har, altså end den ene pakke, og så har vi lavet den anden pakke billigere. Ja. Ja. Og så får du eller kan få en Det var i hvert fald lige sådan et bud på et rødt sæt. Det var et bud på et rødt sæt. Ja. Så kommer vi til mit. Jeg er jo sådan helt vild med det her sæt. Og det her, det er jo stadigvæk mellempakken. Ja. Det er bare et andet forslag her, der er vi vild med orange og katte. Ja. For eksempel. Ja. Så. Åh, den er så sød, så kan fiskene, de sådan dingler ned under. Det er lidt hyggeligt. Ja. Og en hårblomst, eller brosjepind, for den kan begge dele. Ja, den kan begge dele. Ja. Og et smykkesæt. Åh, den er også bare lækker, den er altså. Den også virkelig lækker, ja. Ja. Og her i er der øreringe. Og så en beret. Ja. Og det er. Ej, hvor ville det også bare være flot, det hele sådan sammen. Det er det vilde. Mm-hmm. Så det var forslag eller udkast til en mellempakke. Ja. Så det er det, du kan forvente, at der er i prisklassen 400 kroner. Yep. Ja. Jamen, tak for det. Det var så lidt. Hej.